Hey gutter, har I hørt, at Sette Bils er blevet kåret som en af de mest fejlfri minibiler nogensinde? Hvad har du regnet med? Det er da fordi, de andre minibiler ikke er designet i Barcelona. Kan der ikke få ind i sin mini-hjernedift, de ser der tysk kvalitet? Sette Bils er kåret som en af de mest fejlfri minibiler nogensinde. Og nu har Sette ovenikøbet sat priserne ned. Sært. Ej, caramba! Når du skal krydse Storebælt, er det ikke helt lige meget, hvilken vej du tager. Du kan vælge at tage turen over, eller læn dig tilbage og lade toget tage dig under for kun 99 kroner, og det er inklusiv pladsbillet. Køb din billige billet på dsb.dk. DSB Orange. Kom med. Alle børn er unikke. Derfor har vores jeans regulerbare talje. Kom ind til Name It og find jeans fra størrelse 0 til 12 år. Jeans 129,95. Name it. Skræddersyet til børn igennem 25 år. Hvorfor gå på kompromis? Mere sjov. Mindre benzin. Den nye Nissan Micra. Mærk kraften. Prøvekør den nye Micra hos din Nissan-forhandler. Hos Telenor køber vi din gamle mobil, når du køber en ny. Det kalder vi byt til nyt. Og der er gevinst, uanset hvad for en telefon du har. For eksempel får du 500 kroner for en Nokia 2760. 500 kroner for en Nokia 6300. Og 1000 kroner for en HTC Desire. Tjek, hvad din gamle mobil er værd på Telenor.dk. Eller byt til nyt lige nu i en Telenor-butik. En fjerdedel af dine venner har haft en sexsygdom, men du kan ikke vide hvem eller se på folk, om de smitter. Så hvis du vil være sikker på ikke at blive smittet, er der kun én metode, der virker. Kun med kondom er I alene i sengen. Vær med på en spiller med kun med kondom på Facebook. Fortsætter hos Renault, Danmarks hurtigst voksende bilmærke. Vi har fantastisk lave kampagnepriser. Den populære Clio fra kun 118.900. Her kan du spare op til 21.000 kroner. Og hele familien Scenic fra kun 199.900. Her kan du spare op til 35.000 kroner. Prøv din nye bil hos Renault.